Ja, velkommen til vores lille lejlighed i Las Vegas. Der har vi stueområdet, diningområdet, udsigten, stueområdet. Vi går lige hen og ser på udsigten her. Skal vi have fordelt værelserne? Her har vi Las Vegas nede. Går vi lige ind til det ene soveværelse. Går vi lige ud til det ene boblebad med bad. Det var kødt, man kan ikke lukke døren til. Og med udsigt over The Strip. Og så er der lige badeværelset der. Og walk-in closets. Og så er der lige et lille køkken til vores suite her. Det er det. Og så går vi lige ind i den anden afdeling, tilbage til hoveddøren. Og her er den anden del af vores lille suite. Der har vi vaskemaskiner, vi har garderober og et lille badeværelse derinde. Og så har vi lige ekstra garderobe der, og et badeværelse derinde. Og et soveværelse her. Og så kommer vi ind på det sidste soveværelse herinde, og det bliver afsluttet med et lille badeværelse her, og med boblebad, og med udsigt over Las Vegas. Tak for kaffe.